laver thumbnail til dagens video. Man ser verdens bedste tv-program. Det er Ultra. Inden vi skal rundstykker. Kan I godt få det? Kæft, det bliver godt, mand. Godmorgen. Godmorgen, Kat. Kæft, det ser godt ud. Har du bøjsen med? Ja. Klasse. Jeg ved det. Jeg det roder herinde. Jeg spotter den. Nu er der ikke brug for os mænd mere. Der er kommet let at åbne låg. Jamen altså. Hvad fanden skal vi så bruges til? Morgenmaden. To rundstykker. To pålægschokolade. To mål syltetøj. Og 300 gram skyer. Hvad er der for fanden med af? Så jeg fik den her i indflyttergave af min bedstemor. Men hvad vi ikke vidste, det var, det er bare to kopper, og slet ikke. Og slet ikke nogen blender. Sådan skal vi ned og bytte til en blender forhåbentlig. Så vi står over at købe den der, eller om vi skal købe den lille der. Ikke så stor forskel, tror vi er jævne havner med at købe den her. Den her, den er bare lidt coolere. Så jeg endte ikke med at købe noget overhovedet, fordi at jeg kom til at kigge på kamera, og så ville jeg købe sådan et, og så var der langsom betjening, og så sagde jeg bare F it. Og gik op og afleverede blenderen. Så det blev ikke sådan noget Elgiganten den her gang. Okay, efter lidt tænkningstid, så har jeg besluttet mig, at jeg skal ned og have det kamera. Så Andreas og jeg har aftalt at træne, og nu skal vi lige ned og købe det kamera hurtigt. Så skal vi hit bryst og arme. Det er en god dag. Det bliver godt køb. Og det bliver god kvalitet fra nu af. Fedt, fedt, fedt. Så det er den her, vi kigger på. Han er lige ude at finde en, så vi kan se den i tint mode. Og så håber jeg, det er den, vi filmer fra efter i dag. Tag billeder af, vi tager billeder. Godt, så vi fik købt lidt inde i Elgiganten. My man Alex hookede os op med et Sony-kamera. Som I nok så derinde, den bad boy her, så fik vi også købt a gorilla part. Og sidst men ikke mindst, fik vi købt et hukommelseskort. Super god pris, og nu er jeg glad. Så nu skal mig og Andreas ned og disco pumpe lidt bryst og arme. Jeg gør bryst og arme her med tricep, ligesom med ben. Så hammer curls her. Så tager vi dips til triceps, og så kører vi noget bænkpres.
Så er vi live på det nye kamera. Det er fandme spændende. Jeg er oppe at køre. Nå, I skal selvfølgelig se, hvad jeg skal have til, til morgenmad, til aftensmad. Og når man er hjemme, så skal man have mors mad. Men jeg tror slet ikke, I tænker på, at det her, det er mors mad. For sådan her spiser vi hjemme med mig. Søde kartofler, kylling, bønner og så lidt bacon. Bønnerne og bacon er ikke, er ikke noget, vi altid får, men vi kan godt lide søde kartofler. Ikke, mor? Det kan vi nemlig. Mm. Så det er aftensmaden for i dag. Så skal vi have, chips senere. Skal vi ikke det? Det skal vi. Det skal vi. Det er død, ja. Ser du død ud? Ja. Jeg ser rimelig godt ud. Uuuuh. Hvor er der? Zoomer vi. Zoomer vi ud. Zoomer vi. Skal du ikke til at spise, skat? Det tænker jeg også. Det er meget sjovt. Det er meget sjovt, det her. Sidste klip fra i dag. Det var en god dag i dag. Jeg vidste ikke, jeg skulle have kamera, men fik mig købt et. Har ville have et lang tid. Så jeg kunne eventuelt lige vise jer, hvordan det ser ud. Ser sådan der ud. Købte den her tripod med til. Fik den gratis med til faktisk. Så det her, det er et Sony Alpha 5000. Wow. Rimelig nice. Så glæder mig til at få brugt det. Klokken er 12:30, og jeg har siddet siden klokken 8 og leget med kamera og leget med videoredigering. Så det har været en super lørdag aften. Nu skal jeg i seng. Jeg har påtaget mig jobbet om at hente min onkel til julefrokost i nat. Så jeg skal ind og se, om jeg kan få noget søvn inden festdagen, han ringer til mig. Så sov godt. Husk at like en video, kommentere hvis du har lyst, og del den. Det vil være super fedt. Tusind tak fordi du gider se med. Sov godt.